Velkommen her på Spabanen i Belgien. Vi er taget hernede fra Selected Car Group med 40 dejlige gæster og 27 biler. Spabanen er jo en legendarisk bane, og det har været en stor oplevelse for vores kunder at få lov til at køre på den her store bane, som er 7 km lang og 19 sving, som er noget større end de baner, vi kender til i Danmark. Hej alle sammen, jeg hedder Michael Madsen. Det er anden dag på track. Jeg har haft nogle af instruktørerne med. Det anbefaler jeg altid, når man er ude at køre. Tag nu instruktøren med. Lær noget. Nyd det. Jeg har fået nye sutter på i dag. Der er varmeskab med. Du kan skifte dæk. Sker der noget, så er mekanikeren lige over på den anden side. Det er super fedt arrangement. Forplejning er i orden. Vi hyggede os i går, og jeg glæder mig til næste arrangement. Tak for denne gang. Det har været fantastisk. Man får at vide, inden man kommer herned, når du har prøvet den her bane, så kommer du aldrig nogensinde til at prøve noget federe. Indtil videre har jeg ikke prøvet noget federe end den her bane, så det har været 100% det fedeste. Udover at køre race, som selvfølgelig er det primære formål, så er det også vores formål at skabe lidt hyggelige rammer for vores gæster. Vi har en lille kaffebar med noget loungeområde, noget hvor man kan sidde og hygge sig og netværke på kryds og på tværs og slappe lidt af indimellem de her stint, man kører. Det har været totalt fedt. Vejret har bare været alle tider. Fede biler og søde mennesker, som alle har samme passion. Super! Jamen, det har været en total magisk oplevelse igen. Vi har jo været her før, og banen er jo helt fantastisk. Det er jo en bane i top 3 i verden, så ja, det kan sgu ikke være ret meget federe. Vi har også vores mekanikere med fra DC Workshop, som sørger for at holde vores gæsters biler kørende med dæk og bremser og hvad det ellers skal være, forskellige ting og sager. Og det er blevet taget rigtig godt imod af vores kunder. Det skaber en vis tryghed for gæsterne, at uanset der sker lidt, så kan vi også servicere dem undervejs. Det har været så fedt i dag, og det har været så fedt at være på Spa for anden gang. Altid god forplejning og god service fra DC-drengene. Tak til vores kunder for at være med til at skabe et fantastisk arrangement her på Spabanen i 2 dage. Vi håber, I har nydt det lige så meget, som vi har, og vi ses næste gang.